har kaldt efter børnelægen Morten. Ja, det er godt. Hej. Jeg bliver ringet op af en ambulancefører, som er blevet kaldt ud til et ulykkested, hvor en mor og hendes 7 år gamle dreng er blevet påkørt. Når jeg får sådan et opkald, så tænker jeg som regel på alle de ting, der kan ske. Jeg ved aldrig, hvad det er, jeg kommer over til. Det er et spørgsmål om at forberede sig på det værste, og så i øvrigt tage det et skridt ad gangen. Når jeg kommer ned på skadestuen til sådan et traumekald, som vi kalder det, så er det min opgave først og fremmest at finde ud af, hvad der egentlig er sket. Ja, efter Valdemar er så blevet påkørt og har været sådan en kortvarig blackout. Drengen har været kortvarigt bevidstløs. Moren har fået en bulle i ansigtet. Begge to var heldigvis fastspændt. Vi kan ikke finde noget som helst på ham. Han er, kan man sige, på spineboard og skal have frikendt nakke og ryg. Men ikke smerter andre steder. Er du okay, Valdemar? Ja, gider du? Er du okay? Har du hovedpine? Jeg er lidt for små, men jeg skal lige så meget ned. Ja, det kan jeg godt forstå. Har du kvalme? Ved du, hvad kvalme er for noget? Når skal jeg kaste op? Lige præcis. Ja, det har du ikke. Det var godt. Vi indlægger Valdemar til observation på afdelingen i sandsynligvis kun nogle timer. Og så skal vi bare se, at han har det godt, og ikke får nogen tegn på en hjernerystelse. Så han bliver indlagt på børneafdelingen. Og der vil han så blive kørt over, når vi har lavet de her ting. Er det okay? Skal vi... Er du okay, Valdemar? Ja, gider du? Er du okay? Og så... Synes du ikke, der er rigtig, rigtig mange mennesker her på hospitalet? Færdig, hva? Ja. Men ved du hvad, vi er her kun for din skyld. Alle sammen. I dag, der har vi også besøg af vores hospitalsklovne. Stella og Victor. Så det kan være, at du ser dem. Lige om et øjeblik, så tager vi den der halskrave af, og så skal vi lige trykke dig lidt på halsen igen. Og så kan vi sikkert fjerne det, så du kan få lov til at gå frit rundt. Er det okay? Heldigvis er der ikke sket noget alvorligt med ham. Han har ondt i halsen og i maven. Så udover den almindelige objektive undersøgelse, så fik han også taget et røntgenbillede af hans nakke og hals. For at være helt sikker på, at han ikke har et brud i den del af rygsøjlen. Og så laver vi en ultralydsscanning af hans mave for at sikre os, at hans mild og nyre og de andre organer har det godt. Bortset fra alt det her, der sker, så skal I jo altså også lige være opmærksom på, at der vil jo på et eller andet tidspunkt komme en reaktion på det, ikke? Ja. Alene det der med tankerne omkring, hvad kunne der være sket, hvis så faldt, ikke? Men principielt set, så er han indlagt i hvert fald til i morgen. Men hvis han har det fint, og der ikke er noget som helst, så kan I godt få lov til at komme hjem inden da. Så, men I er sluppet heldigt. Hej, så er jeg her med Valdemar. Når der taler om trafikuheld, så kan der opstå alle mulige forskellige skader. Jeg tror, man kan forberede sig på det værst tænkelige ved dels at have prøvet situationen mange gange. Fokus på fokus og magi. Og så er det jo vigtigt igen at forsøge at bevare roen indeni og også udadtil. Fordi det påvirker de andre personer, man skal arbejde sammen med. Og det kan få store betydninger for, hvordan forløbet bliver. Fokus, fokus. Åh, ja, mand. Når jeg går ned til en patient og skal fortælle hende, at hun har en alvorlig sygdom, at det drejer sig om den her borderline-tumor, ikke kræft, men på grænsen til kræft, som vi ikke regnede med, hun skulle have, så er det faktisk en af de, jeg kalder den svære samtale. Og det er faktisk noget af det hårdeste ved at være læge, det er at fortælle de dårlige nyheder. Og det har jeg øvet mig på nu i 25 år, og det er ikke rigtig lykkedes mig at finde en god måde at fortælle det godt. Altså, man kan ikke fortælle en dårlig nyhed på en let måde. Nå. Ja. Hvordan går det? Du har kørt over en damptrummel, ikke? Jo, altså, jeg har ondt, synes jeg. Ja. Det er mig, der er damptrummel. Ja.
og det berører jo en selv. Det berører jo ikke mindst ens egen angst for døden og ens egen angst for at få cancer. Og derfor så er man meget berørt inden i sig selv, når man kommer der. Det var ikke kræft, men det er nogle cyster og nogle tumorer, som er en slags mellemting mellem at være en godartet cyste og en ondartet cyste. Det lyder lidt indviklet, men det er sådan lidt indviklet også. Ja. Og derfor blev jeg nødt til at gå længere end til bare at fjerne cysten, men simpelthen åbne det op og lave en rigtig operation og fjerne både cysten, æggestokken, livmoren, blindtarmen og forklædet. Hele muligheden. Hele bedullen er fjernet. Og det er derfor, du har så djævelskunden lige nu. Ja. Vi ved ikke noget med 100% sikkerhed endnu. Nej. Det endelige svar, det her var jo kun et forløbssvar. Det endelige svar har vi først om 5 dage. Og så skal du have et svar herinde, og så skal vi snakke om fremtiden og hvad der skal ske. Ja. Ja. Men som regel er det sådan, at når man får fjernet livmoren og ægstokkene, så er man helbredt for det. Okay. Og derfor så er jeg optimistisk på, at det her synes, var operationen, og du er helbredt. Men jeg kan jo ikke sige det, før vi har det endelige svar. Nej. Hun tager den her information på en pæn måde, vil jeg sige. Hun har nærmest humor tilbage, det synes jeg er jo fantastisk at kunne have i den situation. Godt. Du har stadig en humor tilbage, selvom vi har kørt dig igennem tørre tumbler. Ja. Og så får hun svar om 5 dage i vores ambulatorium på det endelige mikroskopi, den endelige undersøgelse af tumor. Og så får vi se, hvad det viser. Nikolaj og mig, vi har jo et kanon godt forhold. Vi har stort set de samme interesser. Og kommer rigtig godt ud af det sammen. 1-0. Helt klart et venskab, fordi man går op og ned af hinanden hele tiden. Det er så lidt sommer, Nikolaj. Vi får en kørselet til en ukontaktbar mand i 30'erne, hvor vi samtidig får at vide, at han har lav temperatur. Mange gange, når vi kommer ud til patienterne, så har vi en idé om, hvad det eventuelt kan være. Men lige præcis den her tur her, der har jeg faktisk ikke nogen idé om, hvad det kan være. Skal jeg have nogle ekstra tæpper med? Den her patient ved vi jo ikke helt præcist, hvad der er i vejen med, da vi kommer frem. Jeg skal lige måle dit blodtryk, ikke også? På hans værdier, der finder vi ud af, at hans blodtryk er lavere, end hvad det burde være. Så skal jeg lige låne pæk din arm her. Og der vælger vi så at lægge en nål nede i hans hånd, så vi kan give ham noget væske for at få hans blodtryk op. Nu kommer der en lille prik. Slap af i armen. Slap af. Ja, så læg stille med armen. Og du har stadig ikke nogen smerter? Nej. Du får lige lidt luft i næsen. Okay. Hvad siger du? Du svimmel? Ja. Ellers andet end svimmel? Når man ikke lige kan sætte en finger på det, så det gør det faktisk meget spændende. Kan du prøve at åbne øjnene for mig, Kaj? Helt op. Det er udfordringen lidt. Så skal man til at bruge de bagerste hjerneceller, når man skal til sådan lige at tænke lidt dybere. Man kan godt nogle gange køre lidt på ryggraden og på rutinen. Men lige præcis de her ture, hvor vi ikke kan sætte en finger på det, det gør det lidt mere spændende.